Hej alle sammen, og i dag der skal vi lave noget, som vi aldrig har set før. Nemlig madpandekager, eller hvad fanden de kalder det. Først, så åbner man den pandekage. Så tager du bare et skærm frem. Du har sådan en der. Tager den ud. Så har vi den så her. Madpandekager. Nu skal vi have ting med, så vi skal prøve til den. Highlands. Det er noget, det kan noget. Smadrer lige den her. Ja, det siger jeg ikke til min mor, så finder jeg røb. Det var fandme en lille smule, det der. Hold kæft. Så er det bare sådan en her. Så laver du bare den her. Så er det. Nu smører jeg mit hjørne. Og så er vi fandme færdige med at smøre i hjørnet. Så går vi herind, så putter vi den herind igen. Prøv at se, nu skal vi bare lige finde pickelsen. Pickles! Alt forår underrated. Så finder vi bare lige, hvad du gerne vil have i. Og jeg kan faktisk se, jeg har fandme skink. Nu ser I, hvad vi så gør her. Så ja. For helvede, men det går godt her i Williams køkken. Jeg er slet ikke af min mors, men jeg skal nok få et job af en samfundstaber, der sidder på YouTube. Jamen se, så tager jeg den bare her. Beef Wellington. Ja, hvad fanden du enten sagde det, og jeg skal nok knæde. Så gik der fandme også hold på posen, mand! Så lægger du den bare ind. Se, nu kommer det svære her. Så er det den her ind. Så er der pickles, fordi at hvem kan ikke pickles? Det er faktisk nogen, der ikke kan. Gaffel. Nej. Hvad hedder det? Ja, så må du godt stoppe, ikke? Ja, og så... Ja, og hvis I ikke kan lide pickles, så bare brug normale gurker, men det er sgu ikke mit problem. Det går jo godt, hva'? Så har du 1, 2, 3 og 4. Hvad fanden er det låt? Kæft, det ser klamme ud. Hvis denne her video får 5 likes, så bunder jeg resten af det her syltede gurkevand. Se, så gør vi sådan her. Ja, for sand. Så går du bare. Skal du bare lige så stille her. Mishandling, det er, at min mor ikke gør det for mig. Altså. Og min mor, hun døde i går. Hun blev kørt ned af dronning Margrethe. Det glemte jeg. Jeg skal lov til at få givet af nogle gange. Hvad er min pæt? Godt. Skal du det selv? Måske. Hvad fanden? Det skulle også en pikkel, jeg ikke gider. Skær lige min tunge af der. Altså, hvis jeg er lige så fuld som mig, så er det måske ikke lige det bedste med at lave. Fordi I skal nok lige kigge bag dig. Ikke film der! Tak. Så tager vi det bare lige så stille hernede. Og
Jeg vil gerne komme over det hele. Prøv lige at se, hvor lækker den ser ud. Så måske lige. Og så gør man sådan der. Hvis jeg så er min mor, hun har lært mig sådan en smart træk her. Og så har du sådan madpandekagen fra Tyskland. Hvad hedder det? Madpandekage. Jamen, hvad hedder din ret? Williams fulde madpandekage. Det var så alt for Williams køkken i dag. Så må jeg have det, som jeg siger ud, nemlig mega godt. Vi ses!